Der er måske nogle af jer, nu kender jeg selvfølgelig særlig godt, men der er måske nogle af jer, som er i et længerevarende forhold, eller har været i et længerevarende forhold. Hvis I lige prøver at tænke på det forhold, og lige prøver at spole båndet hele vejen tilbage til den første 1-2 måneder af forholdet. Hvor er du af strobus der? Okay. Ja, okay. Den fik jeg. Så tager det forhold og spoler båndet. 7 år ind i forhold. Hvor lægger fokus op? Mad. Mad? Præcis. Kom ind og sagde naboen herovre, var det? Det var tur, at du ikke sagde.